Mennesker er meget forskellige. Mænd og kvinder har varierende behov, krav og bekymringer i forbindelse med både deres biologiske og sociale køn. Alle disse er legitime og fortjener at blive varetaget på passende vis af de politiske repræsentanter. Mange borgere føler dog ikke, at de konventionelle partier interesserer sig for deres behov og krav og har vendt sig mod politiske aktører. Nogle højrepopulistiske aktører fordrejer repræsentationen af disse behov og bekymringer imod vigtige demokratiske menneskelige værdier, især ligestilling mellem mænd og kvinder. Untwist ser frem til at bidrage til en diskussion af et demokratisk samfund, hvor forskellige aktører adresserer alle kønsrelaterede behov på demokratisk vis. I den fremtid vil alle antifeministiske, populistiske budskaber være mindre tiltalende for borgerne. I den fremtid vil en konstellation af forskellige politiske aktører tilbyde alternative måder at repræsentere heterogene kønsrelaterede behov, krav og bekymringer på måder, der respekterer og er i overensstemmelse med demokratiske værdier, herunder ligestilling mellem mænd og kvinder. Untwists primære strategi er at gøre det lettere for politiske aktører og civilsamfundsorganisationer at repræsentere kønsbehov på ufordrejede måder. Vi vil formidle denne viden i en håndbog med anbefalinger og evidensbaseret policy brief, blandt andet baseret på citizen science metoder. Nøgleelementet i Untwists strategi er at inddrage politiske aktører og civilsamfundsorganisationer i repræsentationen af kønsrelaterede behov på ufordrejede måder. Kontakt os for at modtage opdateringer om vores resultater og anbefalinger, eller besøg vores website for flere detaljer. Hvis du er en del af et politisk parti eller en civilsamfundsorganisation, kan du kontakte os for en præsentation af vores resultater på den mest nyttige måde for din organisation.